For noget tid siden, der målte jeg op til nye gardiner nede i vores stue, og nu er gardinerne altså kommet, så jeg tænkte, at vi skulle prøve at sætte dem op sammen. Jeg startede med lige at afmontere vores gamle gardiner, som er de her lamelgardiner. De har været i huset lige siden, at det blev bygget, som er for mange år siden, så derfor så er de altså ved at være lidt affarvet. Jeg startede lige med at pakke gardinskinnen ud, fordi den jo altså skal op og hænge først. Som I kan se på min gardinstang, så er der sådan nogle små snore her mellem gliderne. Og det er der, fordi at jeg har bestilt den gardintype, der hedder Wave. Og Wave, det er altså det her gardin, som kommer i de her lidt større og lidt mere dybe bølger. Så målte jeg op til, hvor min gardinstang skulle sidde. Så borede jeg huller i min gardinskimme, så den kunne komme direkte op i loftet og sidde. Men det er altså ikke nødvendigt, man kan bare bestille hængsler sammen med sit gardin. Derefter skruede jeg egentlig bare min skinne op i loftet. Til sidst pakkede jeg selve stofgardinet ud, og så hægtede jeg egentlig bare hægterne i skinnen. Her er det færdige resultat, og jeg synes virkelig, det er blevet flot.